Det er emnet, at vi har danske soldater i krig, og så er der et rådsmedlem, der foreslår, at du beder konkret for danske soldater i krig. Hvordan forholder du dig der? Jamen det ville jeg synes, det kunne sagtens komme på tale, hvis, især hvis der var en eller anden aktuel begivenhed, hvis der var sket noget med nogen, eller hvis de var i særlig fare. Men det er altid en balance. Kirkebønnen er jo så bred, at den ligesom kan omfatte alle. Personligt har jeg ikke noget imod, at man er konkret. Personligt kunne jeg finde på at bede for navngivende personer, men det er der mange i menigheden, der gerne vil have sig frabedt, ved jeg. Jeg synes, når det passer til lejligheden, kan man gøre det konkret, og ellers så skal man gøre det så bredt, at alle kan rummes.